Hej, jeg hedder Anne Skar Nielsen, og jeg er fremtidsforsker i Future Navigator. Og i dag der skal vi snakke lidt om skoler og om værdier for skolerne, principper for skolerne. Og det, der er meget tydeligt at se her efter skolereformen, det er, at man er rimelig meget på herrens mark, når man står og kigger fremad og så siger, hvordan skal det her skolevæsen egentlig bygges op? Hvad er det børnene, de skal kunne, når de kommer ud på den anden side? Så jeg har lige et, skal man sige, sådan 10 minutters tid, hvor jeg giver lidt tips og tricks til, det er i hvert fald sådan en ramme, hvor indenfor man kan snakke om, hvad det egentlig er, der er vigtigt. I har også i hånden fået det, vi kalder for støttehjulet eller transformationsmodellen, som skitserer det inderste hjul, hvad det gamle normale er, og det yderste hjul, hvad der er det nye normale. Og den er rigtig, rigtig god at tage fat i, fordi den giver en fælles referenceramme for, hvad er det egentlig for en verden, de her små dejlige børn, de kommer ud i, og hvordan klæder vi dem bedst muligt på til voksenlivet. I vil kunne se, at der er noget, der hedder fra mere til bedre, fra servicering til aktivering, fra mig til dedikerede fællesskaber. Og så er der nogle små billeder, hvor man lige kommer en lille kort forklaring ind i, hvad er det så det her det betyder. Så vores anbefaling som fremtidsforsker, det er, at man holder op med at tale om det, der er den inderste cirkel, altså om hvordan vi når noget mere, og hvordan vi får noget vækst, og hvordan vi holder gang med hjulene, og hvordan vi laver bedre service over for forældre, eller hvad det nu kan være. Og så taler man primært om de ting, der er i det yderste hjul. Altså, hvordan gør vi det bedre? Hvordan aktiverer vi? Når vi siger aktivering, så mener vi jo ikke ligesom på jobcentrene, hvor man sidder og bygger en ørn af skumfiduser. Vi mener jo, at når man er aktiv i sit eget liv, når man tænker, når man reflekterer, så bliver man meget gladere. Det er også rigtig hårdt, men man bliver meget gladere som menneske. I gamle dage, før man fik det moderne skolesystem, der havde man jo meget få lærere, og så havde man mentorundervisning. Og det vil sige, at det var altid de ældre elever, der underviste de yngre elever. Det er en måde at aktivere børn på til at tage ansvar for det, de lærer. Det ved vi jo godt, står alle steder, at den bedste måde at lære på, det er ved at lære det fra sig. Så et princip i fremtidens skole, det er, at man lærer det fra sig, som man har lært løbende. Problemet det var i den tid, at der ville man gerne have rigtig mange soldater, og når man underviste på den her måde, hvor det var de ældre, der underviste de yngre, så fik man simpelthen så mange individualister ud af det, og det var noget lort, når man skulle bruge soldater. Så derfor var det faktisk Kaiser Wilhelm, der satte sig for at lave et skolesystem, der producerede soldater, og han spurgte sine førende filosofer og eksperter, hvordan gør du så det? Og så kom de op med en rapport, hvor i der stod, jamen sæt dem ned i snorlige rækker og lær dem at sidde stille, og så stiller du en general op foran. Og dem, der overlever det, det er dine generaler, og resten, det er kanonføde. Og hvorfor vi så bliver ved med at forfølge den model, det kan man jo så undre sig over. Men vi skal tilbage til det her med værdierne. Nu snakker vi så om som fremtidsforskere, at der er forskel på værdier og principper. Så I kunne jo stille jer selv det spørgsmål, om det I virkeligheden leder efter er principperne. Forskel på værdi og principper, det er, at værdier, det er hensigtserklæringer. Værdier, det er noget, vi stræber efter. Hvorimod principper, det er det, der definerer os. Hvis man for eksempel har en værdi om, at man gerne vil være ærlig, så tilstræber man, at man gerne vil være ærlig. Ens kone kommer hjem, og så siger hun, synes du, jeg er blevet lidt tyk. Hvis man så har ærlighed som en værdi, så tænker man, ah, måske det ikke lige er i dag, hvor vi skal sige, at ja, det er du. Så siger man, nej, skat, det er jo bare bukserne, der er lidt små. Og du ser dejlig ud, og jeg elsker dig. Men hvis man har ærlighed som et princip, så er man defineret ved det. Det vil sige, at du kan ikke gå på kompromis med det. Du er nødt til at gøre det, fordi ellers så ødelægger du en del af dig selv. Og derfor så er du nødt til at sige, ja skat, du er lidt tyk, men var du australier, så ville du være en af de mindste. Man kan altid redde den lidt hjem igen. Der er ikke noget normativt i principper. Principper definerer en. Det vil sige, at man kan heller ikke sidde som en skole og vælge fuldstændig frit, fordi der er noget, der definerer en skole. For eksempel kan man ikke tage børnene ud, så er det ikke længere en skole. Man kan ikke tage lærdommen ud, så er det ikke længere en skole. Altså, der er nogle principper, som er grundlæggende. Hvis man vil have en zoologisk have, så er der tre principper. Det er, man skal have nogle dyr, de skal gå i nogle aflukker, og så skal der være nogle mennesker, der kommer og kigger på. Og så kan det være, at man siger, dyr, det lyder godt nok bøvlet, kunne man have møbler i stedet? Og så kan man sige, ja, det kan man godt, så er det bare en zoologisk have længere. Og langt hen ad vejen er det egentlig lidt det, der problemet i vores generation, det er, at vi ikke viser ikke respekt over for fortidens principper. Hvis vi laver en fagforening i dag, så vil man høre rigtig mange fagforeninger, der synes, at loyalitet, det er noget bøvl. Så ja, men det er et princip for en fagforening, at der er solidaritet og loyalitet over for medlemmerne. Og hvis du tager det ud, så er det ikke længere en fagforening. Så HK, de havde for ikke så lang tid siden et slogan, der hed solidarisk med dig selv. Ja, det er også meget fint, ikke? Så det kan godt være, det er noget bøvl, men man er bare nødt til at være tro over for det, beslutte sig for det, og så arbejde sig hen imod det. I må så gerne kalde det værdier, hvis det er det, som I mener, men nu bruger jeg altså udtrykket principper, fordi det er det, vi bruger som fremtidsforskere. I kan også se, at vi går fra planer til principper. Så hvilke værdier eller principper skal man så bygge fremtidens folkeskole på?
Hvis man nu forestillede sig, at det vi egentlig levede, det var levende organismer. Så sagde de her små børn, der kommer, det er altså ikke bare maskiner, der skal, eller små sådan farsbrød, der skal ind i pølsefabrikken. Det er faktisk levende organismer. Og det, der er meningen, det er, at de her små frø, der kan plantes i muljorden, ikke? Her lille barn, det er lille frø, der bliver plantet i skolen, det skal kunne udfylde det potentiale, som det barn har på dets egne præmisser. Så meningen med at gå i folkeskole, det er ikke at få gode karakterer, det er ikke at blive færdig til tiden eller lære at sidde stille, det er at kunne udfolde det potentiale, man har. Og så kan det være, at der er nogen, der har et meget stort potentiale, og der er nogen, der har et meget lille potentiale. Der er nogen, der er et kæmpe badekar, og andre, der er en petriskål. Men det, der er meningen, det er, at man får succes på sine egne præmisser. Hvis man så var en plante, så vil man sige, at der er egentlig kun fem principper, der skal til, hvor sådan en plante den kommer til at gro. Den skal have sol, den skal have vand, den skal have næringsstoffer, den skal have noget muljord, noget substrat, den kan vokse i, eller noget vat, og så skal den have noget kærlighed. Det er det, den skal have. Og tager man en af de ting ud, altså tager man vandet væk fra en plante, så nytter det ikke noget, at vi fylder på med det andet. Hvis man har rigeligt med vand, det er det her, der er meget interessant, ikke? Det er, at hvis nu planten kun kan rumme vand herop til, og vi fylder mere vand på planten, så har det den modsatte effekt. Så gør man mere ud af det herop, så dræber det faktisk planten. Det samme med næringsstoffer. Har planten rigeligt med næringsstoffer, og tilsætter vi mere næring, end den kan rumme, så har det den modsatte effekt. Hvis det samme gælder for information, at information skal vi egentlig kun have op til et vist niveau, så er vi nødt til at begynde at handle. Fordi ellers bliver vi simpelthen så kloge, at vi kan undvære hovedet, så bliver man handlingslammet i stedet for. Det samme har man også fundet ud af med løn, at høj løn demotiverer langt de fleste mennesker. Selvfølgelig er der nogen, der har bundløse huller i forhold til penge, men langt de fleste mennesker har faktisk et eller andet punkt, hvor de siger, at nu har jeg økonomisk frihed, så har jeg ikke behov for flere penge. Det kender man også fra sit eget liv, at de ting, man mangler, det er det, der fylder mest. Men når man har det, så er det bare godt. Har man penge, så betyder penge ikke noget. Men har man ingen penge, så betyder det alt. Hvis man får gode karakterer i skolen, så betyder det ikke noget. Men får man ikke gode karakterer i skolen, så betyder det alt. Har man sex i sit parforhold, så er det dejligt. Hvis ikke man har det, så betyder det alt. Hvis man sidder i et arbejde, som man er glad for, så er det fint. Hvis ikke man er glad for sit arbejde, så rummer det alt. Og det er det, man kan så skelne op i her, ikke? Det er, at der sådan er flere forskellige niveauer i, hvornår man er i overskud og hvornår man er i underskud. Og vi skal altså helst fra skolen producere overskudsmennesker. Vi skal have overskudsmennesker, der har så meget overskud, at det simpelthen plasker ud af baljen med potentialer og blomster og alt muligt, hvad man nu kan forestille sig heroppe. Ikke? Det er simpelthen så fantastisk, at man kan få til at gro inden for de her rammer, fordi de simpelthen har lært at køre sig selv op i overskud. Man skal lede efter det, der hedder den begrænsende faktor. Den begrænsende faktor, det er for eksempel, hvis nu planten har rigeligt med alle de her ting, der ligger heroppe, men den mangler vand, så nytter det ikke noget, vi fylder mere af det her på, fordi det er vandet, der begrænser. Det vil sige, man vil aldrig nogensinde få en vækst af planten, der er højere end niveau 1. Så derfor så er man nødt til at sige, den lille plante, der mangler vand. Det lille barn mangler kærlighed. Det lille barn mangler motivation. Det lille barn mangler. Det nytter ikke noget, at putte alt det andet på, før jeg har givet barnet ro måske, ikke? Eller tid til fordybelse. Og så siger det, og så kommer man op til den næste begrænsende faktor. Så som lærer, eller som forældre, eller som det her forpligtende fællesskab, der ligger omkring børnene, der er det faktisk det, at man kunne få lov til at få den her ro til at læse hvert enkelt barn og sige, hvad er det her barn mangler lige nu, for at kunne forløse dets potentiale. Og så kan det være, at der er nogen, som stræber efter at få en god karakter, eller nogen, der stræber efter at passe bedre ind i klassen, eller nogen, der bare trænger til at være super gode i frikvarteret, eller boosteren. Men det er, at man så ligesom får den der ro på til at få lov til, at de her små gulerødder, de kan blomstre og gro. Hvad er det så for nogle principper, man skal lægge ind i fremtidens folkeskole? Og nu kommer der bare nogle forslag. Det her, det er jo sådan noget, som I skal diskutere. Men den første vigtige ting, det er, der må ikke være ret mange. 3-5, det er rigeligt. Altså, de fleste mennesker kan ikke huske sætninger, der er længere end spis, ikke gul sne. Den er blevet overleveret gennem generationer. Så 3-5 principper, det er rigeligt. Så skal I huske på, at I kan ikke vælge dem. I kan ikke selv sidde og vælge principperne eller værdierne for skolen. De har allerede valgt jer. Så i virkeligheden er det her meget mere en lytteopgave og en mærke efteropgave og en visionsopgave, end det er en konsulentopgave, at folk skal komme udefra og bestemme det for jer. Skal virkelig finde den her indefra og så nyde, at lige nu der er lærret jo blankt. Vi kan selv gå ud og tegne det maleri, vi gerne vil have. Jeg vil lige have noget til at starte med. Jeg vil sige, at en ting, som vi skal have i fremtidens folkeskole, der skal være her, det er dygtighed. Og en anden ting, det er dedikerede fællesskaber.
dedikerede fællesskaber. Det er godt, at man kan klare sig fint i fremtidens skole, uden at kunne stave. Det kan sagtens lade sig gøre. Det er også rigtig rart at vide, at der ikke er en skid sammenhæng mellem, hvad man får af karakter i folkeskolen, og hvor godt man klarer sig senere hen i livet. Hvis man går ud af folkeskolen og er dygtig i dedikerede fællesskaber, så er vi nået mega langt. For dygtighed og dedikerede fællesskaber, det går aldrig af mode. Dygtighed, det er teknik, metode, vedholdenhed. Teknik, det er at kunne gøre tingene rigtige fra starten af. Metode, det er at kunne oversætte det til sin måde at gøre det på. Og vedholdenhed, det er never quit on a bad day. Teknikken, det er det, der tager 2 minutter at lære. Det tager 2 minutter at se, hvordan kører man på cykel. Det tager 2 minutter at lære essensen i matematikken. Det tager 2 minutter at se, hvordan man slår et æg ud i en skål. Men det er selv at kunne finde ud af det. Det tager 10.000 æg, eller 10.000 timer, eller 10.000 cykelture. Og vedholdenheden, det er så at blive ved, og blive ved, og blive ved, og blive ved. Så dygtighed og dedikerede fællesskaber. Og det, der så er vigtigt, det er, at vi får skabt de her overskudsmennesker, der ikke ligger og ruder rundt nede på niveau 1. Så det er niveau 1, det er niveau 2, og det er niveau 3. Så niveau 1 hernede, det er der, hvor man har en dårlig dag. Det kender vi jo også selv fra, som når vi er forældre. Det er, at når du er hernede, hvor du har underskud, så er du sur og vrissen, og du får ikke lavet ordentlig mad, og du har ikke tid til at sætte dig ned og læse lektier med dem, og det hele er bare træls. Hvorimod, når man er op i nummer 2 og kommer op i nummer 3, så er du bare, altså, så har du det der med, at du kan give, og ja, så fik vi løbet en tur, og ja, så fik vi sat os ned og læst i et kvarter. Og børn har helt ærligt ikke brug for forældre, der peak performer den ene dag og rammer bunden den anden dag. Eller et skolesystem, hvor et år bare ringer helt herop, og næste år, der ligger man hernede. Det er meget bedre at ligge derinde. Ligge herinde i midten. Og være sådan lidt over middel. Altså helt ærligt, hvis den brede befolkning i Danmark kommer ud og er lidt over middel, og er på niveau 2, og har teknikkerne til at bringe sig selv i overskud, og er dygtige til et eller andet, og kan lære nye ting, og har dedikeret fællesskab omkring sig, så skal det sgu nok gå alt sammen. Og så kan der være et tidspunkt i ens liv, eller det kan være, at man bare er den fødte kong Gulerod, som ligger helt her på niveau 3, hvor man gerne vil noget ganske excellent med sit liv. Men de her niveau 3 mennesker, det kan jo sagtens være dig. Det kan jo sagtens være den lille Kurt på 8 med inklusionsfase, og hvad ved jeg, som senere hen i sit liv, når han er blevet 30, ender herop. Så vi skal ikke parkere folk i de her kasser længere. Vi skal se på dem som levende organismer, og det er vores pligt som forældre at åbne den lille hjerne, og så kigge ned i den og så sige, hvad skal vi putte herned? Skal det være mere, eller skal det være bedre? At det skal sgu da ikke være alt det gøjemøje og det der arbejdsmarked, vi selv sidder på, der ikke er særlig sjovt, hvor folk går rundt og glæder sig til, at de går på pension. Det skal være bedre. Det skal være de grundlæggende teknikker. Det skal være dygtighed. Det skal være at lære at tænde ild. Det skal være at lære at slå et æg ud i en skål. Det skal lære at være noget til at vokse og gro. Selvfølgelig skal vi have høns, og vi skal have levende organismer, og vi skal have planter ind på skolerne, så de kan lære, at der er flow. Man kunne sagtens lave en skole, der kan have overskud. Altså en skole, hvor man tjente sine egne penge på at sælge forskellige ting, man producerede. Sådan at man ikke gik og ventede på at komme ud og få et arbejde og få nogle penge, men at man lærte at skabe det selv. Men der er ingen, der får succes alene i fremtiden længere. Og derfor er de der dedikerede fællesskaber, de konfliktfyldte forhold, det at lære at takle, hvad sker der, når man er ked af det, når man er uvenner, når der bliver mobbet, som man jo allerede gør rigtig meget. Vi er jo på vej hen i den her retning. Men nu har jeg sat 2 på, som jeg vil foreslå. Og hvad man så ellers vil putte på, hvor man siger, det her det er det, der definerer os. Det her det er vores skole. På vores skole, der har vi dygtighed, vi har dedikerede fællesskaber, vi har A, B og C. Det er det. Og så skal man gøre det. Fordi et princip er noget, der definerer en, hvorimod værdi er noget, man tilstræber. Vi har selv i min virksomhed Future Navigator et princip, der hedder, gør det bedre og giv det videre. Og det er noget, vi alle sammen lever efter. Du siger, hvis i tvivl, gør det bedre og giv det videre. Hver dag, der skal vi tage et eller andet, møde nogle mennesker, så skal man gøre det bedre, og så skal man give det videre. Det er i princippet er det lidt også det, jeg prøver på at gøre her med at tage noget, og så forhåbentlig gøre det bedre for jer, så I kan give det videre. Og det princip betyder så bare, at når jeg går på et offentligt toilet, så er jeg nødt til at rydde op derude. Og det er simpelthen så træls, når man sidder der, og man tænker, nu ligger der igen toiletpapir på gulvet. Det er så ulækkert, at man skal samle det op. Jeg er nødt til at gøre det. Fordi princippet er noget, man gør, også når folk ikke kigger. Så jeg håber, at I kunne bruge det til noget, og som sagt, så er jeg meget glad for at kunne hjælpe jer. Så hvis der er andre spørgsmål, der dukker op, så skal I bare sige til. Og husk at kigge på støttehjulet på transformationsmodellen, hvis I er i tvivl. Og hvis I føler, at I bliver drænet for energi, så er det måske, fordi I sidder og snakker ind i den inderste cirkel. Meget bedre at komme ud i fremtiden ud i den yderste cirkel. God fornøjelse.